Skulpturens titel er Trold, der lugter menneskekød, eller Trold, der vejer kristen blod. Og kunstnerens navn er Niels Hansen Jacobsen, og han er fra 1861 til 1941, og skulpturen er fra 1896. Og den er lavet i materialet bronze, der senere er blevet rustet til ir. Og målene er 157 x 198 x 85 cm. Og skulpturen var først placeret på pladsen foran Jesuskirken, men blev senere flyttet til Glyptotekshaven. Skulpturens materiale er bronze, og i perioden 1800 til 1940 var der mange billedhuggere, der anvendte dette materiale. Overfladen kan man se, at skulpturen har mange bullede former og er en smule kantet og virker ret hård i det. Lys og skygge. Skulpturen læner sig frem og danner derfor en selvreflekterende skygge, alt efter hvor solen rammer skulpturen. Oprigtigt er skulpturen i bronze, hvilket er en brun farve, men da skulpturen er blevet til ir efterhånden, er den blevet lidt mere grøn og grålig, hvilket kan få den til at virke mere dramatisk og klam. Komposition. Skulpturen har flere diagonaler, og skulpturen er i bevægelse, hvilket gør den dynamisk. Synsvinkel. Hele skulpturen er synlig, da man kan bevæge sig rundt om den, og skulpturen står på en sokkel, der er hævet over jorden, og den får skulpturen til at virke mere farlig, og det ligner, at den har meget magt. Bevægelse. Det ligner, at skulpturen er i bevægelse, da det ligner, at den skal til at gå fremad, og det får skulpturen til at virke dynamisk. Detaljer. Den har mange detaljer, som i ansigtet og hele vejen rundt på kroppen. For eksempel ligner stregene her blodover, og det får den til at virke mere uvirkelig, men samtidig også skræmmende. Skala. Skulpturen har en naturlig legemsstørrelse, og samtidig har den menneskelige dele som ben og arme og ansigt, men samtidig så er ansigtet sådan meget uvirkeligt, og det ligner ikke helt en hånd, og fødderne er meget store, og det gør den sådan abstrakt, og det får skulpturen til at virke meget ubehagelig. Rum og beskuerinddragelse. Skulpturen står blandt træer, og det passer meget godt til, at det skal forestille en trold, og at trolde ofte er en skov. Sokkel. Skulpturen står på en sokkel, der hæver trolden over beskueren, og det får trolden til at virke større og mere farlig. Konklusion. På grund af troldens mange former, kanter, og at den står på en sokkel, er med til at gøre den farlig og ikke imødekommende. Og den har en størrelse som et menneske, og har 2 ben og arme, men samtidig har den et uhyggeligt ansigt og hænder, at det gør, at beskueren bliver mere skræmt. Det er noget, man kender, men samtidig ikke helt gør, på grund af at ansigtet er så abstrakt.